At sejle i Grand Canyon, Martin, det lyder som en vild oplevelse. Det lyder lidt som noget, man også kunne skrive en bog om, der hedder Den sidste idiot, er ikke født endnu, faktisk. Det sidste kæmpefjols er ikke født endnu, ja, du skulle faktisk, så for ikke at stjæle din titel. Nej, det var en drengedrøm. Da jeg var ung, alt hvad der ligesom var på kanten, og måske nogle gange lidt over, ved jeg ikke, om I kan høre, der er en tendens til. Jeg kunne rigtig godt lide det der adrenalinkick, der lå i ekstremsport. Og jeg tror ikke, der inden for vandsport findes meget, der er mere ekstremt, end at sætte sig ind i en lille ponton-gummibåd eller en kajak, og så begive sig ned af Grand Canyon. Det er 4 uger uden livlin til land. Den eneste livlin, vi havde til land, det var en satellitradio, hvor vi kunne kalde rangerne, hvis der skete noget.